Det var noget med, at det her, det var en bærbar. Det var det i hvert fald. Nu er det bare en kasse, tom. Der er ikke noget inde i den, fordi jeg har pillet ud. Fordi det er awesome, det der inde i. Og jeg har ikke unboxet det helt, så der er ikke nogen med at lave unboxing. Det her, det er simpelthen MSI's top of the line bærbar, som jeg har fået lov til at pakke ud her. Og det er en killer, SteelSeries keyboard, powered, alt muligt lækker computer, som vi skal godt og grundigt ind i, for at sige det på en rigtig, rigtig lummer og klam måde, for ligesom at starte det godt. Men den her, det er bare en tom kasse, den sætter vi væk. Nede i den her kasse forresten, den er ret stor. Den er, altså bærbaren er ikke så tyk rundt nu, det er ikke sådan en Commodore motherfucker machine. Det er, den består af to kasser. Det er den ene, formodentlig bærbaren. Og det her, det er den anden kasse. Og så tænker I, er der to bærbare i? Fordi det troede jeg, at tænke, noget gas, ikke? Men det er én bærbar, og så er det en masse ekstra ting, nemt at kigge på lige om lidt. Er I klar? Er I klar? Her, se hvad der sker. Det var den rigtige kasse. Lækker. Hende der ligger bærbaren, pakker godt ind i noget skum. Den vejer, det rimelig godt til. Den er faktisk ret tung. Skal vi lige prøve at pille kassen væk, fordi den er lidt douche, og den her kasse stående. Den kan ikke have det rumme til noget. Den står bare fyldt af, ikke? Den står bare skal fylde af. Væk. Galante. Hernede i, der har vi så selveste bærbaren. Og det er, altså, jeg kunne ikke lade være, at jeg fik den også. Der kunne jeg ikke være med sådan lige at lige kigge ind i den, inden jeg pakker nu. Det gør jeg altid, fordi hvem ved, måske der er et eller andet i vejen med den. Man ved aldrig, om der er en eller anden, der har lagt en lort ind i den eller andet. Men i hvert fald, den her fucking lækker. Det er en fucking fed bærbar, det her. Og hvorfor? Det skal I da se. Det skal I da. Vi skal bare lære det her dejlige beskyttelseskopper væk. Upsi. Og tænke, wow, en fed front. Det her er ikke fronten, det er bunden. Og så bare tænker, wow. Det her er forsiden. Således ser den ud. Godt med fedtfinger på allerede. Det var alligevel synd. Men sådan her er den, og den er fucking lækker. Så det her oppe, det er børste aluminium. Rigtig, rigtig pænt. Metal er altid godt på computer, fordi det er 1, det er væskeopvisende. 2, det smelter ikke. 3, det er nemmere at gøre rent. Og 4, det er bedre, fordi det er dyrere. Altså, det er kedeligt at have ting af plastik. Altså, ting af plastik er bare uddøende, fordi alt gamingudstyr, sådan noget, bliver også lavet om til jern snart af alt. Og det er lækkert. Det er tegn på kvalitet og ressourceoverskud. Men det her er selve bærbaren. Den er rimelig tyk. Jeg vil skyde på, at den er omkring en 2,5 cm tyk. Måske endda 3 cm. I hvert fald bagpå, der er den i hvert fald nok 3-4 cm tyk. Det er en ordentlig meget fucker. Bagpå, kan I ikke se lige nu, men heromme, der er der dobbelt exhaust. Så den har to blæser på, selvfølgelig en på grafikkortet. Og grafikkortet er i øvrigt en Nvidia 880M, som ikke engang er udkommet til til stadsen af computer nu. Det findes kun i bærbare indtil videre med 880 til. Men den her har det, og det er et rimelig hæftigt kort. Udover det, så supporter den 3 displays. Du kan også sætte en 4K-display til den via HDMI. Meget lækkert at kunne. Derudover så er det SteelSeries. Vi kan lige prøve dem den. Skal vi lige prøve den. Og man kan altid, hvis vi skal kendetegne en god bærbar, ikke? Så skal man kunne åbne låget uden at bærbaren letter, fordi så er det ikke givet at lave den rigtigt. På mange bærbare, når man åbner låget, så flyver bunden med op. Og det er fordi, at de har lavet hængslen alt for stærkt, eller også er de bare ikke gider tænke over det. Og dem, der tænker over det, det er bare et tegn på kvalitet. Hernede i, der har vi sådan en fin klud. Hvis du klud, du mangler en lap på dine bukser, eller hvis du gerne lige at passe rigtig godt på computer, så er det også meget lækkert at have. Det her, det er mest for transport, når man får computer, så det er ikke rigtig noget, man skal ligge i hver gang. Det er lidt svært. Her har vi så selve svinet, der har et lækkert outfit. Alle knapperne her, de er selvfølgelig af plastik. Der kunne man godt have, jeg glæder mig til, at der kommer en bærbar, hvor knapperne er metal. Det kunne være fedt. Herude har vi nogle makroknapper blandet til tastaturets indstillinger. Vi har noget medie herover, kan jeg se. Og så har vi noget internet og lidt andet lydindstillinger til knappen. Så har vi den alle standard knapper her, har vi en ekstra info. Her på toppen har vi et lækkert, lækkert, lækkert kamera. Plus der også er lækre gloss detaljer her på toppen. Så på resten af bærbaren. To knapper, mousepad. Og så er der selvfølgelig 2 års garanti. Det er altså godt. Det er standard, men det er udmærket, at de skriver det på. Herude på siden, 2 USB 3.0 port, CD-drev. Stadig godt at have. Det bliver ikke brugt så skide meget, men det er fedt nok at have. Og her foran er der ikke lige det store. Der er faktisk ikke noget. Jeg ved, at der er lys herude, og herude, når man tænder den, skal vi nok komme til. Men der skal jeg lige tættere på computeren. Og så bagpå her, der har vi displayport. Displayport, HDMI-port. Vi har noget vi har noget LAN-port, og så har vi selvfølgelig en laderport. Herude siden, der har vi en, jeg vil skyde på, det bare er, det vil godt ligne lidt til et sted, man sætter en log i herude, det her gitter herude. Jeg ved det ikke helt, jeg tør ikke sige det. Herude yderligere,
4 USB 3.0 port, samt vi har noget lyd af visse arter. Og herover har vi en SD-kort reader, så der er lige det, man skal bruge. Lige præcis det, man skal bruge. Der er ikke nogen VGA-udgang, der er ikke nogen DVI-udgang, så hvis du har en eller anden gammel display, regner med, at du kan sætte det til. Galant. Kommer ikke til at ske. Det gør det ikke. Bagpå, hvis vi skal have en lille hurtig sådan par afstandsvisning her, så har vi de to luftkanaler herude. Den ene til grafikkort, den anden der til din CPU. Så bagpå, det mest fede design, nogensinde set, er bunden af en bærbar. De har faktisk gjort noget ud af bunden. Det her, det kunne være godt nok til at være en front på en computer. Altså, heroppe der er Nvidias logo. Virkelig fed detalje. Udover det, så har de selvfølgelig kæmpe kølergitter. Og ikke nok med det, de har endda lavet de har gjort noget ud af at gøre gitteret ind bag ved rødt også, så det ser rigtig sweet ud. Hernede har vi noget chip. Jeg tror, det er til lyd. Yep, det er Sound Blasters rigtig lækre lydsystem, der er puttet i. Det vil sige, det er det højst sandsynligt en subwoofer af en art. Så her vi har et motherfucker kølergitter, og det er godt at have. Fordi at de fleste bærbare, når du for eksempel sætter den i seng, så har den det med, at den bliver kvalt, fordi den ikke tåler at stå der. Den her, den har så meget køling, så den lige for... Altså jeg ved ikke, du skal overhovedet ikke sætte den her i seng, fordi så er du bare en abuser, altså virkelig. Men den her, den kan holde til, ikke? Det kan den ikke, den er den. Altså den har i hvert fald køling, gitter, køling intakes nok. Men ja, det er bærbaren, der følger med. Den skal vi kigge nærmere på om lidt. Vi kan lige tage nogle specs på den, som jeg har forberedt over på min lille tryk nem her. Den her bærbar, den har en CPU, en Intel Core i7. 4710 HQ. Den har Windows 8.1 som standard, så har den selvfølgelig 2 GHz. CPU'en den kører på 2,5 GHz til 3,4 GHz med Turbo Boost, og det er fucking sindssygt. Den har 6 MB cache, den er aluminium black, altså aluminium herovre på. Udover det, så er det et 1920x1080 display, altså fuld HD. Ikke, man kunne måske godt forvente lidt mere, men igen, hvis du skal til at have en bærbar med 4K-skærm, så skal du også have et motherfucking grafikkort. Der er 8 GB video memory. Og så tænker jeg, 8 GB RAM, det er meget standard. Jamen ikke, det er grafikkortet, der har 8 GB dedikeret RAM. 8 GB. Det er det 9800 serier, de har så mange. De har sindssygt meget RAM, altså, og det er bare til grafikkort alene. Nu er det så en SteelSeries programmerbar full backlit tastatur, der kan skifte farver. Det kan danse i takt til musik, det skal jeg vise senere, og det kan en masse. Speakeren, det er som sagt, det er Sound Blasters rigtig lækre system, hvor der både er speakers og subwoofer nedenunder. Der er 32 GB DDR3 el-RAM i, og det er med en hastighed på 1600 MHz. Det er sådan, altså det er ikke det laveste, men det er rigeligt til gaming. Altså RAM-hastigheder ændrer ikke en skid. Det er kun blære at have 2500 MHz RAM, for aldrig brugt det til skid. Der er en kapacitet den her på 4 SSD'er. Og så kan du yderligere have en 1 TB harddisk i også, hvis du vil det. Den her, den kommer med en 128 GB SSD gange 4 i RAID 0, så RAID 0, plus en 1 TB harddisk, hvilket altså 4 SSD, det er fuldstændig vanvittigt. Så står i hvert fald her 4 gange RAID 0, plus 1 TB HDD. Så har vi to SATA, som jeg snakker om bag, Blu-ray Disk Burner, det vil sige, du kan brænde Blu-ray, hvis du bruger det. Der er ikke så mange, der bruger burners mere i CD-drevet, altså at kunne brænde film ned. Men den kan gøre det, og den kan også gøre det i Blu-ray. Så har vi selvfølgelig Killer Game Networking. Vi har Killer Game Networking LAN, så den virker rimelig hurtigt på LAN. Jeg mener, der stod noget om, at på wireless, der var den... hvad var det? 0,1 gigabit? Jeg kan godt lide at skrive gigabit på, men jeg kan ikke huske det. Nej, det kan jeg ikke se her, men den der husker noget med noget gigabit i hvert fald. LAN, også Killer Network, og så Bluetooth har den selvfølgelig også, det har jeg bare. Den har også Wi-Fi, surprise. Card Reader, SD, standard kort, det kan passe med et spejlerfliskamera, kan man lige smadre den i, hvis man vil det. Battery Pack, det er på 9 celler, det ved jeg ikke, om jeg godt dårlig så meget, for den har jeg heller ikke på det. 8, altså vægten på den her, det er 8,59 af et eller andet, jeg ikke finder mere at skyde på. Ej, den her. Jeg tror, den vejer en 3,5 kilo. Den er rimelig tung. Så tung er altså, at man ikke... Altså, jeg ved ikke, om man ikke... Man kan nok godt sidde med den på lovene, fordi der er alt det køling nede, men jeg skal ikke anbefale det. Prisen på den her base her, det er lidt over 12.000. Det er rimelig mange penge for en bærbar. Det er fandme. Og det er sikkert også det værd. Og det værste er, at det er 2.999 dollars. Og det ved jeg af erfaring, det er mere end 12.000. Det er omkring 15.000 til 16.000 kroner, hvis du skulle købe, og det er vanvittigt dyrt. Men til gengæld så får du også en computer,
der lever, altså den lever måske ikke længere end du gør, men den kan til gengæld spille computerspil længere end den selv overlever. Altså den er rimelig fremtidssikker i hvert fald. Nå, men nok om det. Det var bærbaren, der fulgte med. Den kan vi ikke bruge til noget mere. Nu skal den her stå, fordi nu følger vi alt det ekstra, der følger med, ikke? Der er flere ting i. Vi skal have ekstra pakken. Det får du nemlig også med. Du får nemlig en pakke med lir, bare fordi at de kan. Og det skal de have lov til. Det skal de da. Altså ingen tvivl om det. De skal da også sende alt det med, de vil. Altså, go ahead. Der er et MSI tastatur skin, som du sætter oven på dit tastatur. Det har aldrig set det her før, at man kan lave sådan noget her, og det er overhovedet ret at bruge. Jeg tænker lidt, at når man så trykker knappen ned, så for eksempel har et... Jeg går ud fra, at det her er til bærbaren, fordi hvis du bare kunne sætte det på hver tastatur, så er det lidt lort. Men det er nok til bærbaren. Det er bare sådan et skin, du kan spride ud over, så får noget fedt mønster på din bærbar. Det kan have, at en musemåtte med også. Bevares en dejlig musmåtte, det er altid godt at have, hvis du nu fx ikke har det store udstyr hjemme, og det her er din første investering. Så er det nemlig godt, fordi udover musemåtten og det her skin til keyboard, der følger den også noget med. Der følger et SteelSeries Siberia V2 full-size headset med. Så den kan føre dig et headset med computer. Ja, det følger med, og det er endda i rødt, så det passer til computeren. Og så er det sådan en MSI brand, det er sådan en collaboration mellem MSI og SteelSeries, så du får sådan en rigtig lækkert, specielt headset. Og det samme er musen, der følger også mus med. Den her mus, jeg skal også sige det ærligt, det tror jeg ikke, den det er nok, jeg tror nok, det er den billigste mus, du kan få i verden. Ejers Gift, det er selvfølgelig stadig et samarbejde mellem SteelSeries og MSI, men stadigvæk, der er ikke nogen makroknap på den her mus, hvad det ser ud af, og der er kun én knap på. Udover selvfølgelig de to højre venstre knap. Så den er ikke så skide god, og det tror jeg heller ikke headset er, men det følger med, og det er garanteret udmærket til det, man eventuelt skal bruge det til. Jeg prøver lige at fjerne den her kæmpe kasse, der følger mig også noget andet med. I den her kasse, der ligger også accessories, fornødne CD'er, brugsanledninger, eventuelle features, der ikke er listet på boksen. Hvis du har problemer med et eller andet, så kan du læse det her. Der følger også en lille pose med, så hvor det er, hvad skal det være? Hvad er det? Er det screencover, eller hvad er det? Der følger også en lille bitte pose her med ukendt indhold. Jeg skal lige se, hvad det er. Men det ved jeg faktisk ikke. Der følger et lille dog tag med her. Jeg skal lige prøve at kigge på den gang. Jeg ved ikke, om det er øreringen, der er med os. Men der følger på noget med. Det ved jeg ikke, hvad det er. Nok mere smart. Men der følger de her to dog tag med os. Dem kan vi også lige kigge nærmere på om lidt. Når vi kommer lidt tættere på det hele. Og så følger vi en kæde med os. Det er også skide lækkert at have. Udover det. Der er en lille ting her, et par små ting, der følger med i den her pose. En masse ting. Jeg gider ikke vise jer det, fordi det her det er med alting. Og det er jo deres skyld af jeres tid at sidde og forklare alle den her pose, fordi det er så spændende, at vi heller ikke posen. Så kigger jeg hen i. Kigger lige herovre. Der har vi noget, vi har noget oplader. Vi har noget stik. Og det er endda europæisk stik. Og det er en ordentlig motherfucker klods af en strømforsyning. Den er stor. Så det skal du lige være forberedt på, hvis du skal til lagens eller sådan noget. Så ikke at det betyder så skide meget, men det er en ordentlig klods. Det kan man sige godt overleve med. Du kommer ikke til at slæve rundt på den her bærbar alligevel, fordi den er så skide tung. Så er opladet også tung, det vil blive meget. Men ja, det er alt det ekstra, der følger med. Og vi ses, når vi kommer lidt tættere på. Godt. Det har et overblik over, hvad der følger med. Jeg har tændt computeren, jeg har lavet accesset SteelSeries. Color system, der er også makroer. Det hele er samlet i et program. Så herunder der har I makroer til colors. I har ofte brugte knapper. Du kan bruge makroer on the fly. Og så alt efter hvor meget du bruger, for eksempel, så kan du få dem til at colorlade dem alt efter aktivitet. Og så er der selvfølgelig button layout og det hele, og du kan programmere hver evig eneste knap i hver evig eneste farve, du vil. Ikke kun nogle knapper, men dem alle sammen. Ud af det, så er selvfølgelig headset, som er fuldt med. Vi har musen, der fuldt med. Vi har skin, der fuldt med. Og vi har det her, der fuldt med. For at ikke gøre det for langt, så er det, hvad jeg vil vise lige nu. Det er bare lige tastaturet, lige vise det tændt og så videre. Og der fylder faktisk en ægte ting med. Fordi, altså, hvad er en bærbar, hvis ikke du har noget at have det i? Så med den her computer og alt det andet, der fylder også den her super lækker computertaske, som faktisk er mega fedt designet. Der er MSI logo, du kan have alt det her lort i. Hvis du er rimelig kreativ, selvfølgelig, headset er måske lidt svært at putte i den. Det kan måske godt lade sig gøre. Men der fylder sådan en rigtig, rigtig lækker computertaske med også. Rimelig solid. Jeg kan i hvert fald godt passe på den computer der i hvert fald. Og der er plads til, hvis du skal have lidt burn, et eller andet energidrik hernede. Velkommen til sådan, der er masser af lækre lynlås på. Det er en rigtig lækker taske den her, og den passer perfekt til computeren. Så det var vist hvad der var. Computer plus al indpakning og diverse ting. Der er en masse fede funktioner den her. Tro mig, I får, at betaler for. Så det er ikke hver dag, man får en computer. Jeg prøvede, jeg satte langt lige før, og der var sådan en mode herovre på den knappen, der gjorde, at den bare fyrede blæserne af fuldstændig. Altså jeg ved ikke, om det er sådan en støvrensningsmode, eller det bare er en pre-indstillet
justerer bare indstillingen, så man kan sige, okay, nu skal jeg fandme game, og så trykker man, og så siger bare, og så går den bare helt amok her om bagpå. Men den kunne blæse rimelig hæftigt på max. Er du sindssygt, man kunne mærke, at man finder den helt herovre. Så det er sådan rimelig lækkert. Men i hvert fald, tak fordi I gad at kigge op på den her unboxing, og jeg håber, I tænker lidt over at købe næste gang. Jeg kan selvfølgelig ikke anbefale den til mere, end hvad den er, men det er en rigtig, rigtig, rigtig lækker gamecomputer. Den er lækkere end den, jeg har derinde i hvert fald i min egen XMG. Det her, det er virkelig top of the class. MSI er et godt mærke. Jeg har flere grafikkort på MSI. De laver noget good shit. I hvert fald, tak fordi I kan komme ind. Mit navn det er Guxi. Tjek alt ud, hvad der sker på tiden. Altså bare gå ind. Kig på linket i beskrivelsen. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Ikke? Altså, farvel.